et stykke Converse. Ja, den har vi. Så skal vi have et skærebræt. Ja, også. Sko. Så skal vi have en kniv. Flere sko. Hvorfor? Kniv. En agurk også. Ej, hvad er der med alle de sko? Ja, ud med det. Og så jeg bare hakker et stykker af dem. Så skal vi have en skål. En sko, mand. Skål. Ja, og der skal vi have rivejern også. Så skal vi skoene i. Jep. Det er dejligt. Så bare vi med alle agurkerne også. Ej, jeg skal lige have en te også. Jep, og skoen hele skoen i. Dejligt. Ja, og så skal vi have en pande. Stegesbjørn på. Ja, så er det færdigt. Skal vi stå og køle lidt af. Så skal vi have fat i et lille fast fad. Jep. Vi skal det hele over i. Så vil jeg glemme den agurk. Det gør ikke noget. Men lortesko. Hvorfor er der så mange? Indvendt. Og så skal vi op på 200 grader. Og så var det spisetid. Jeg brændte lidt på, men det gør ikke noget. Det bliver lidt salt for at booste smagen. Og skætter. Jeg har aldrig skadet nogen. Godt, det er så vil jeg gerne noget mælk. Det er ikke det. Har alkohol i tasken, står klar nogen venner, men vi kan ikke komme videre, før vi vores sko finder. Det er først når solen skinner, der er åben i skofus. Bare til at blive lad os smage på det. Jeg kan ikke finde mit eneste par Adidas. Jeg må indrømme, jeg er lidt af en fattig ass. Jeg har ikke råd til et det smager fandme godt, det gør. Eller bowlingsko, så jeg kan lave mig en strike. Jeg slapper af, jeg har mange andre parter at lede i. De tager desværre bare så lang tid at træde ned i. Og dine venner vil være der evig misundelige efter dette måltid. Over til min nabo, jeg skal gå. Kan ikke sætte mig i min sko, da jeg fortryder, at jeg tog mine sko af. Hvor mine sko hen? Jeg kan ikke finde dem nu. Nervøs. Det er bare super. Når jeg retter elevernes opgaver, prøver jeg altid Converse. Converse hjælper mig altid om tøjet. Ja, det er Aquarius Verde Tenesco de Lavis. Når mig og mine venner køber tøj på nettet, sikrer vi altid på en masse sportskonkurrence. Jeg føler mig godt tilpas på Converse. Jeg elsker min Converse. Direkte importeret fra Orlando, Florida. Er mine sko vigtige, for de lægger en rimelig god bund. Vil ikke gå i kriminel fodspor, har det som princip. Hverken mine sneaks eller min straffetest skal være beskidt. Har det med folk, som jeg har det med min sko. Jeg snører ikke nogen, for jeg hænger sammen som velcro. Swag fra top til sko, jeg har min tiltro. Tro hvad du vil tro, men mine sko skal findes nu. Går ikke i ekko, men jeg håber mine ord giver genlyd. Hvor mine sko hen? Hvor mine sko? Hvor mine sko hen? Jeg kan ikke finde dem nu. Jeg ved at I gemmer jer. Jeg kan ikke klare det mere. Og jeg skal ud af døren nu. Hvor mine sko hen? Jeg kan ikke finde dem nu. Jeg har ikke tid til gemmeleg, og jeg skal skynde mig. Og jeg skal ud af døren nu. Og jeg skal ud af døren nu.